Ja, nu kommer jeg, siger jeg iler. Hvad kan jeg så tjene publikummet? Ja, nu kommer jeg, siger jeg piler. Hvor kan man have mere end et enkelt sted? Hjerter på spid. Hjerter på spid og desserten? Englekys. Hvad med at stå sådan noget klub, Leopold? Frøken Fuglehuber, må jeg sige dem noget? Det er det skønneste, jeg ved. På dig jeg tænker, og al min dybe kærlighed, jeg evigt vil dig skænke. For den er og bliver jeg, frøken Maria Gabriella Joseffa Vogelhuber, været inde i den hvide hest. Og mens vi er ved det, lille Leopold, i de 3 år, der er gået siden min salige far gik bort, der har jeg haft 5 overtjenere, og det gik glimrende. Lige indtil de begyndte at vende sviskestenene. Og ved de, hvad der så skete? Ud! Lige der. Jeg ser på dig, en yndig blå, forglem mig ej. Vil du være tro, tør jeg stole på, at himlen er blå. En aftale. En mand er en mand. Et ord er et ord, og en kvinde er bare en kvinde. At de kunne være sådan. Den billige skønne Sigismund, det navn jeg altid lød. Folk synes jeg er så sød, så mælkehvid og rød. En helt ægte mænd har derfor horn i siden på mig. Men bortset fra alt andet, så lover jeg. Ikke høre for at man var charme, og en magnetisk drag og frøkner så flue. Der er du for min tydeligste, så bliver du bare. Leopold! Op med humøret! Elsker de naturen? Bertil Thorsen. Jeg elsker også naturens liv. Både sommer og vinter, hvor den må altid til hjertet nå. Kan de bedst lide vinter eller sommer, da måneden kommer de helst hertil. Sidste juli er rar mod september, de tager eller hæver, hvor januar.